hvis det er sådan, at I opdager, at jeres køleskab i autocamperen, når det kører på gas, lige pludselig har vand nede i bunden, altså der ligger nogle vanddråber nede i bunden af køleskabet, så er det højst sandsynligt, fordi at brænderen ikke virker ordentligt. Den er blevet støvet til af nogle slakker. Og det har vi lavet en lille film om, hvordan man kan klare i en snæver vending, når man er på tur, og man er langt fra folk, der lige kan reparere det i en håndvending. Så skulle du kunne klare det selv. Når vi skal til at kigge på, hvordan vi kan rense brænderen på køleskabet, så skal vi lige bruge lidt værktøj. Men det er ikke ret meget. Vi skal bruge en skruetrækker, og vi skal måske bruge en skruenøgle eller en hammer. Og vi skal bruge et eller andet til at åbne gitteret for heroppe. Det kunne for eksempel være sådan en her, men man kan også godt bruge en mønt. Og vi starter lige med at åbne for gitteret, fordi det er ret simpelt, men det skal gøres ordentligt, for ellers så er det noget, der går i stykker. Vi drejer lige knapperne her, og så løfter man forsigtigt ud af. Og så skal vi lige have den sådan. Så er den løsnet. Nu kommer vi så ind til det allerhelligste. Herover har vi brænderen siddende inde bag ved det dæksel. Og det lille dæksel skal vi lige have skruet af. Og der tager vi lige en stjerneskruetrækker. Og så løsner man en lille skrue, der sidder inde bagved. Den skal bare løsnes en lille smule, og så kan man trække den her ud. Forsigtigt selvfølgelig. Og det er bare dæksel. Og nu kan vi se nede i bunden her, der ligger sådan en masse sort smulder nede. Og det er simpelthen slakker fra skorstensrøret, som er herinde. Når brænderen den brænder, så sker der nemlig en forglødning af det metal, som det der skorstensrør. Og så når man kører, så ryster det sådan, at det falder ned oven i brænderen. Og det er det, der giver vores problem. Herinde under sidder der en lille skrue. Den skal vi have løsnet og pillet helt af. Og pas endelig på, der sidder en lille stjerneskive der. Pas endelig på, at den ryger væk. Når vi nu har løsnet det, så kan vi forsigtigt trykke hele brænder og røret nedad her. Sådan. Og så kan vi trække brænderen ud. Og hvis vi kigger ned i røret her, så kan vi se nede i bunden af røret her, der sidder brænderen, selve brænderen nede. Ja. Det der sker, det er, at slakkerne falder ned i den der brænder og stopper hullerne til, og så brænder det ikke ordentligt, og så har man ballade. Hvad kan man gøre, hvis man står nede i Saint-Tropez og ikke har en kompressor til rådighed, fordi vi skal have pustet det væk? Ja, så kan man bruge sådan et almindeligt rør fra en juicebrik. Det er ganske fortrindeligt, fordi det kan bøjes. Og her på siden er der et lille hul, hvor brænderen tager ilt ind ved forbrændingen. Der sidder et tilsvarende over på den anden side, og det lukker jeg nu for. Og så putter jeg så den her ind i, og så puster jeg alt, hvad jeg kan nogle gange derind. Og det betyder, at alt det der lille støv, der er det hernede, det blæser ud. Og det er også fornuftigt at lige blæse lidt ned i brænderen. Men ikke noget med at pille ned i brænderen med skruetrækker eller nåle eller noget andet mærkeligt, fordi så ødelægger man den. Og så er man sgu rigtig på den. Inden vi så går videre, så skal vi ind og kigge
på skorstensrøret, det sidder herinde bagved. Når vi nu har den her af, så kan vi tage et eller andet, for eksempel en skruenøgle, og hamre på røret, for at løsne de slakker, der eventuelt sidder derinde. Og det skal man jo huske at gøre, inden man skruer det på igen. Måske puste op i. Hvis det er sådan, man har en kompressor til rådighed, så er det klart, at den er jo meget bedre. Og vi har nu sat en kompressor til her, for ligesom at vise, hvad man kan gøre med den. Og først så vil vi lige puste ned i selve brænderøret der. Og bagefter vil vi prøve at puste op i skorstensrøret. Her er jeg gang med det hele igen. Og først skal jeg lige have brænderen på plads. Og den lille skrue, den er heldigvis ikke blevet væk. Det er det værste, hvis man står ude i en ørken og man taber. Sådan, nu sidder den godt fast. Ja, inden vi skruer låget på, eller skærmdækslet på, så har jeg lige været inde og tænde for den, for gassen, for at se om den brænder. Og flammen, det skal jo helst være en pæn blå flamme, gennemsigtig blå flamme. Den må ikke være gul. Og det ser fint ud lige i øjeblikket. Så vi tror, den virker. Og så skal vi have det lille dæksel på her. Og det skal vende sådan her. Og ind og hvile på den kant her. Og så ind omkring skruen. Og så er det jo lige til at skrue på her. Sådan. Til allersidst så skal vi have gitteret på. Nu skal vi jo passe lidt på. Og så der er et par huller her, der skal ind i nogle tapper, og det er den, der skal sættes på først. Så man skubber den ind her. Så skal den helt ud over kanten, for før kan den ikke komme ind i den anden ende. Så trykker man den forsigtigt ind. Og så skal vi bare lige have drejet de der knapper med et eller andet. Så ellers så falder skidtet af, når vi kører rundt i et sving. Det går jo ikke. Sådan.